Ja, det var så slutningen på vores adventskalender. Ja. Hvad har du at sige til de sidste slutningen for os livet hertil? Altså, jeg vil bare sige tusind tak for, at I gad at følge med i den. Altså, det har været et stort stykke arbejde med den faktisk, fordi at trods alt, så synes jeg, det er svært nok i forvejen at finde på noget, der er sjovt, og noget, der kan være seriøst. Og så samtidig med at have, det ved jeg ikke sådan, selvfølgelig også, at det kan være besværligt med to, men ja, det er måske bedre med to, end at være alt for mange med, fordi så sidder man jo til sidst og hvad fanden var det nu, ikke? Eller? Ja, og folk, der skal... Altså, vi har vel godt have haft, at vi havde bare en, der kunne styre kameraet, altså trykke start og stop, når vi laver de her optagelser, ikke? Fordi, trods alt, så synes jeg faktisk, det har været fedt at lave den her julekalender, fordi den har ikke været så slem at lave. Nej. Altså, det er få rekvisitter, vi har lavet. Meget af det havde jeg jo selv også, og du også havde, og havde nogle bekendtskaber, der kunne give os noget af det, ikke? Jo, selvfølgelig. Og så også bruge min skjorte, og selvfølgelig, du har jo næsten en hel udklædning fra den skole, vi har gået på. Der har været lidt forskelligt. Og jeg er også taknemmelig for, at vi faktisk har skudt det igennem, fordi det har også været en lang proces heroppe i den her jul. Vi kom lidt for sent i gang. Ja, men altså, det må I tage med, altså det... Ja. Altså, jeg synes, det har været en fed oplevelse at lave film igen, fordi vi har ikke lavet det siden 18. Nej, vi har ikke lavet noget siden 18, ja. Sådan rigtig seriøse opgaver, som sådan. Vi har jo altid bare lavet noget pjat, som sådan, altså, og så ikke lagt det op nogle steder, fordi at... Det ville være lidt for meget måske for folk at tænke, hvad fanden er det her for noget, ikke? Ja. Og ja, jeg er stadig positivt overrasket, at I ikke har kommenteret, men det er fint nok, men at I har set det, er det vildeste, fordi normalt så plejer jeg jo at lave film og lægge det op på YouTube, og man får nogle visse seere og sådan noget. Men det her, det synes jeg faktisk har været et stort fremskridt. Altså jeg tænker sådan, det kan vi jo godt gøre igen til næste år. Ja, og så at lave nogle anderledes ting måske, og få måske flere karakterer med, end kun lige nogle kendte karakterer, som man siger, politifolk og julemand og altså. Det kunne jo sagtens være, at det bare var et eller andet julespecial, at vi fortæller om nogle forskellige ting, som folk måske kunne sende ind til os, og så vi kunne snakke om det, sådan måske lidt podcast-agtigt. Ja. Sige noget om, okay, hvordan fejrer I jul, eller et eller andet. Lave sådan lidt julestue-agtigt, eller et eller andet. Ja, og så, det ved jeg ikke... Hvis der er nogen, der har et eller andet godt bud på en god julehistorie, eller et eller andet sådan noget sjovt, de har oplevet i julen, eller et eller andet, ikke? Ja. Så man kunne dele. Altså, man kan sige, her der er manuskriptet. Det er jo ikke et helt tykt manuskript, som man har set andre steder. Nogle steder, så er det måske så tykt det. Ja. Og jeg synes det, altså... Den er sjov. Og den er også sådan, altså, sjov til seriøs og sådan noget, ikke? Ja. Og der kommer jo selvfølgelig også nogle sjove fraklip. Ja, det husker jeg. Som I kan se her lidt senere i videoen. Ja. Der kommer lidt nogle par stykker. Altså, jeg synes jo også selv, fordi i mit vedkommende, jeg er jo selv overblind, så jeg synes faktisk, det er ret imponerende, at vi har fået formuleret et manus på en ordentlig måde. Og så også hver gang vi har kunne se, der lige, der mangler lige noget der, så... Det er også lige rakt det igennem, fordi man kan jo se lidt... At man har skrevet ovenover eller andet, ikke? Ja, for eksempel her, at vi fandt lige pludselig på, at... Skrive morgenmanitis i stedet for have sin aftenkaffe, eller hvad det var for noget, ikke? Og til dagens ende og sådan noget. Altså, vi rettede jo undervejs, som ikke kom på det før. Altså, inden vi optog og sådan noget, ikke? Ja. Og vi har jo optaget forskellige steder. Altså, vi har jo optaget hjemme hos dig, og nu sidder vi hjemme hos mig og laver den her lille indslag med forskellige ting. Og ja, og... Kamera 2 er tæt. Yes, perfekt. Men altså, det har jo været fedt at lave noget andet end bare kun krig og kærlighed og sidde og spille, ikke? Spille konstant, som vi plejer at gøre nogle gange og sådan noget.
Og vi har jo snakket om, at vi skulle udvide horisonten, så vi har jo fundet nogle forskellige lokationer, som vi ikke bruger normalt og sådan noget, og vi har... Ja, fordi jeg tænker jo, at nu synes jeg jo lidt, at Movie Angels Production, altså den på YouTube, har været lidt på standby i en lang periode. Og jeg synes ærligt talt, at hvis vi gerne vil vise folk, hvad det er, vi går og laver, så synes jeg, at vi skal lave nogle flere videoer, eller film, eller det ved jeg ikke, en serie for eksempel, ikke? Ja, der er jo også nogen, der har spurgt mig om jeg gad at lave en miniserie, men igen, det kræver også sin tid at sidde og skrive og sådan noget, ikke? Ja. Altså, det er jo meget svært at bare selv finde på noget. Ja, tænke ud af boksen og tænke, så gør vi sådan her, ikke? Også fordi, at det kræver tid, og vi vil også gerne have folk til. Fy for helvede, hvor der klistret her, altså. Det er jo efter den der fucking slikkepind, vi suttede i. Han gjorde, ikke mig. Jeg fik ikke lov. Men altså, der er jo forskellige ting, som man siger, ikke? Altså, ja. Også, altså næste projekter vil måske være, at vi har måske flere bagom kameraet, der kunne, altså bare en eller to, der kunne styre, hvem der siger hvad. Og måske bare lige være en stand-in, der sidder i et lokale, hvis vi skal lave flere karakterer, eller et eller andet, der sidder og siger replikkerne, sådan til, at man kan spille op til de replikker, der kommer, fordi det har været lidt svært at være kun 2 mand. Hvor vi er 3 personer i én scene, så ville det være rart, at man havde en 3. mand. Som bare kunne have, lad os sige, julemandskostyme på, hvis nu der er en anden, der skulle begive sig for at være julemanden, ikke? Ja, fordi så har man de røde klude i begge skuldre, som man siger, i hver sit klipping. Fordi jeg synes, det har været lidt svært at klippe det. Ja, men det har været en udfordring, men ja, vi har fået et flot resultat, synes jeg selv. Og ja, det er måske meget amatøragtigt, det vi har gjort, men altså, vi er ikke professionelle folk. Nej, vi er kun amatører, og vi laver det, vi kan lide, og ja. Og få det gjort på den måde, altså. Og ja, nu er det jo jul lige om lidt. Om 3 dage, ja. Så siger vi god jul. Ja, god jul. God jul. Som de fleste plejer at sige, ikke? Ja. Altså, det 2024 har været den her julekalender, jeg synes, der har været sjovest at lave. Det synes jeg også. Er det ikke første gang, at du har lavet sådan en adventskalender på din kanal? Du har ikke lavet sådan noget decideret? Ja, udover den her, hvad var det, 4 minutters julemands snak. Ja. Men sådan har det jo været, men altså den har jo også hængt tilbage i 23, ikke? Ja. Og vi er snart inde i 25. Men også, at jeg har lavet en julekalender før. På 24 afsnit. Vi brugte hele november måned på at lave optagelserne, men der var ikke manuskript ind over det. Nej. Det var ren improvisation med alt, hvad vi skulle sidde og snakke om, og når man ikke rigtig kender produktet sådan ordentligt, hvad der skal ske og hvad man skal gøre, så er det sgu lidt svært. Ja, det bliver lidt svært. Så ville jeg sgu ønske, at man havde et manuskript, man lige havde nogle par stikord, hvad der stod i selve sætningerne, eller hvad man skulle sidde og snakke om. Ja. Hvis man havde, fordi vi lavede sådan lidt tv-studie på en eller anden måde, ikke? Så er det sgu lidt svært at vide, hvad siger den ene, og hvad skal man eller spørge den ene om, altså... Hvor skal man starte? Ja, så det har været lidt svært, men den her gang har det faktisk været rimelig nemt. Vi har så ikke taget i kronologisk rækkefølge på den måde, fordi allerede første afsnit, vi optog, der kom vi med den idé, at vi optog den sidste del af afsnit 4. Udenfor. Og det var pissekoldt. Ja. Men til gengæld snede det ikke. Men det er også det, der er sjovt med nogle af vores afsnit, vi har lavet, eller de klip, vi har lavet, der reagerer faktisk folk lidt specielt. Fordi da jeg skulle spille fuld julemand på en cykelsti, der er der faktisk en kvinde, der kigger op ad busken, og kigger nærmest, er den okay eller hvad? Ja. Hvor jeg tænkte, what the fuck? Det havde jeg altså ikke set før, efter vi var færdige med at optage. Og så er der også et andet en, hvor vi lige har optaget, og så er det der, at enderne begynder at rappe, og det er bare sådan, ej, come on. Det var også træls, og ja. Da vi sidder ved stolene også og ser den der hæk der kommer folk også forbi os. Og jeg tænker, nej. Så det skal I ikke tage af med alle de der ting der, det er, ja. Trods alt, så er det bare noget for sjov, vi laver. Ja. Vi gør det bare for hyggens skyld, også for selvfølgelig at lave noget andet, i stedet for at sidde på sådan en flot røv og ikke at lave en skid, ikke? Ja, og vi
er jo trods alt meget taknemmelig for, at I har set det. Mm. Det synes jeg er virkelig fedt. Det er altså rigtigt. Man føler sig nærmest helt stolt, ikke? Ja, stolt over, men altså jeg vil ønske, at vi havde lidt flere afsnit, men vi har også noget andet arbejde at passe ind over. Ja, og så plus til januar, så er det min tur til at flytte ud. I den stinkende, lugtende lejlighed. Ja, meget større. Men det kan være, der kommer noget nyt derfra. Ja, man ved jo aldrig, om vi kan finde på at lave en lille film eller sådan en repræsentationsvideo fra min nye lejlighed. Jeg tænker selvfølgelig at lave en vlog, når jeg flytter. Men den ligger så ikke på Movie Angels produkt. Den vil ikke komme til at ligge derpå. Nej, den kommer til at ligge på din kanal. Ja. Det vil også være lidt mærkeligt, hvis den lå på vores filmkanal. Ja. Men tak, fordi I abonnerer på kanalen. Ja, det er vi rigtig glade for. Eller subscriber, eller hvad man kalder det for. Jeg er ikke professionel YouTuber. Det er heller ikke. Altså, jeg prøver så godt jeg kan med at så lave videoer på min måde, men det er selvfølgelig gaming. Jeg laver gaming. Det kommer jeg også til at gøre her i det nye år. Begynder at lave mere gamer-videoer til jer, og lave lidt mere kontekst med forskellige ting, med forskellige spil. Ja. Og det bliver nok noget retro, og lidt forskelligt nymoderne for spillekonsollerne, men jeg prøver så vidt muligt at se, hvad der kan komme ud til jer. Ja, og med mig, jeg lægger også sådan lidt forskelligt ud. Jeg tænker ikke, jeg vil lægge det samme ud hver eneste dag. Det bliver kun sådan, ja, måske i weekenderne jeg gør det, og så lægger jeg dem ud. Så husk at like og subscribe på Clausy Boy Gaming, så vil jeg blive rigtig glad. Kan I have en rigtig god jul derude? Ja. Og et godt nytår. God jul alle sammen. Og så også have et rigtig godt nytår med. Vi ses i det nye år. Adios. Adios, amigos. Undskyld. Nå, nej. Hold da kæft. Har du ikke lavet pusmiddel? Jo, jeg har det lige der. Den der cleanrenser der. Eddermame med beskidt. Og fordi nogle gange, så er det der, man lige har. Ja, det er det der. Så skal vi lige slukke det. Bring a sexy bag. Ja! Jeg har lavet en pornofilm. Øj, der var en mikrofon. Dengang jeg gik på produktionsskolen, der spurgte flere. Vil du ikke lave et porno? Nå, den optager igen. Ad! Jeg ramte ned i kassen. Der lå en lille pebernødstykke der så. Fuh! Nå. Nå. Ja. Der var to. Nå, vi skal kun bruge det ene. Nå.